Okay, skynd dig over faction. Okay, Faction. Ja. Jeg er på vej. 3 sekunder tilbage. 1 Snowfire, sekund. Snowfire. Hvor er en lækker? Ja, no shit. Havde en god ting. Han havde min pickaxe. Yes, han havde et sværd. Knockback 2. Sharpness EV og Unbreaking 3. Hex, han hacker. Han har... Ja, jeg får det på recorden, Hvem var det? Ja, det var Snowfire. Jeg fik ham på recording. Bitch. We caught it, motherfucker. Han havde fuldt... Han har også protection e-armor. Altså, Diamond. Iron. Han havde en pickaxe, som jeg godt kan bruge. Fortune 2 efficiency. Han er protection V. How? How the fuck? Du hoppede i med begge ben. Optager... det skal nok blive